Og apropos vejr, i hvert fald blæsevejr, så skal vi til Bjerring ved Bjerringbro til en opfinder, der kan være godt på vej med vindmøllens afløser. Jamen, det er en ny form for vindturbiner. Og den skulle være uden støj og flimren for øjet. Alfred Lisberg satte sig nu både hus- og pensionsopsparing på at sætte sin opfindelse i produktion. Han har allerede solgt 6 af de store som den her til virksomheder. Og så den her kunne fremtidens virksomheder og energiindvinding altså komme til at se ud. Måske. Om lidt nyheder fra deres lokale TV2-region. God onsdag aften.